Senior Lasse, take one. Au. Oh, undskyld. For svaren. Jeg rev lige alle håret ud. Det var den pæne lok. Ej, for svaren. Jeg synes, Intoxication er en vigtig film at vise og få ud, fordi at den er med til at skabe det her univers af, hvordan vi ligesom går i vores hverdag og har nogle følelser og nogle energier, som vi ikke rigtig snakker om. Vi måske i virkeligheden ikke er de personer, vi er, men vi er meget mere end bare det. Og vi kan meget mere. Det er måske ikke alle, der har det godt i virkeligheden. Og uanset hvem man er, er det bare vigtigt, at man støtter hinanden. Vi er jo bare mennesker. Og vi prøver alle sammen. Tit, når man har en bedste ven, så kan man godt føle, at ens bedste ven er bedre end en selv. Og det er ikke altid, at det er rigtigt. Det har været lidt sjovt at arbejde med Tim, fordi han er på mange måder lidt den samme type person som mig, og så på rigtig mange måder overhovedet ikke den samme type. Jeg er personligt generelt meget udtryksfuld. Jeg gør ikke så meget på det der med at holde kortene tæt på kroppen og ikke sige så meget. Og, altså, hvis jeg er sur, så siger jeg det. Hvis jeg er glad, så siger jeg det. Hvor Tim er, han er sgu meget kontrolleret. Og samtidig så tager han nogle beslutninger og havner i en situation, der er så langt ude. Det har været lidt sjovt at finde ud af, hvordan Tim kan være så selvkontrolleret, så meget styr på sig selv. Sådan alt er ligesom tegnet og tilrettelagt, og han er også meget analyserende på, hvad andre har gang i. Men samtidig vælger at gøre nogle ting, der er helt ude i hampen, der er fuldstændig gakket, og jo også altså finde de steder, hvor han så skærer ud. Der er en scene i filmen, hvor jeg står inde på et badeværelse og råber mig selv. Og det er udfordrende både skuespilsmæssigt, fordi Tim er den her kontrollerede person, og nu står han og skriger af sig selv. Så hvordan får man ham derover? Hvad er det, der får ham derover? Og hvordan får man ham samlet nok igen til at bære videre til næste scene? Det, der har været særligt ved den her produktion, det er, at vi som gruppe ikke knækkede, tror jeg. Det har været super specielt at se en gruppe, som der har været så vedligeholdende. Lige fra dag 1, så blev vi virkelig testet. Med vind og vejr og alle mulige ting, som vi ikke selv havde den store mulighed for at kontrollere. Men det her drive og den her collection af ildsjæl gjorde bare, at vi kunne skubbe igennem. Og at vi ret hurtigt fandt ud af, at vi blev nødt til at gøre det færdigt, fordi at det var det værre, og vi godt kunne lide at arbejde sammen. Værsgo. Det har simpelthen været så fedt at få lov til at arbejde sammen med nogen, som virkelig brænder for bare at lave film. Og som virkelig har troet på både konceptet og projektet i sig selv. Det har været mange timers øvning, som er noget, jeg ikke er sådan, så vant til at gøre sammen med folk. Det er mere sådan en proces, man går igennem alene. Men det har været fedt. Der har været nogle meget udfordrende scener. Sådan rent skuespillermæssigt. Det her med at skulle spille en, der gerne vil begå selvmord, det er ret ubehageligt. Fordi at i mit arbejde med Daniel, der har jeg taget fat i alle de ting, jeg hader ved mig selv. Så når man står der, og selvom man ikke har nogen replikker eller noget, så skal du stadig kunne sige det med dit ansigtsudtryk. Og stå og tænke på alle de her ting. Om og om igen, på syvende take også. Og det er ret hårdt. Og det er fint nok, men det er ret drænende at skulle ind og ud af den proces. Rent praktisk så har vi jo ikke haft vejret med os. Altså vi skal filme scener, hvor Tim løber udenfor. Nå, men så regner det. Okay, fint nok. Så må vi filme i regnen. Nå, men så sner det. Okay, men så skinner solen lige pludselig. Altså vi har ikke haft vejret med os. Og jeg tror, nu snakker vi jo om, hvad der er udfordrende, men det er jo så også en af de fede ting, fordi hele den her dag har jo været så voldsomt lang. Der er godt nok mange filmproduktioner, der vil være slået ud af det. Der er rigtig mange steder, hvor så mister man gejsten eller sådan noget, men vi spiste nogle pizzaer, og så var folk klar. Og folk var klar til at give den gas. Processen i forhold til produktionen, den har været rigtig god.
det har været ret imponerende at se med øjnene fra, altså som en skuespiller, at se alle de her ting blive stablet på benene sådan. Fordi man jo ikke er bevidst omkring alle de ting, der sker altid, fordi man har sit arbejde et andet sted. Hvad der har været anderledes ved den her produktion for mig, har været størrelsen, ambitionsniveauet. Vi skal filme på et hotelværelse, og normalt, hvis man laver sådan noget der, så er det sådan, nej, ja, fanden, så kender man nogen, der kan få et rum til at ligne et hotel, eller så lades man som om, eller whatever. Det er jo bare en kortfilm. Skaffer Tara lige en fucking hotel? Kortfilm normalt plejer at ligge på et ambitionsniveau, hvor sådan, så har man måske en eller to personer, der lidt ved, hvad de laver. Altså, så lyder man nogen, der kender nogen, der kender nogen, der har nogle mikrofoner. Og det har været fuldstændig vanvittigt for mig, hvor mange folk, der har kunnet samles om den her lille kortfilm og lægge hele deres hjerte i den. Det, som jeg ser som værende sådan, man kan sige, det skjulte budskab, det er, at vi har at gøre med faktisk noget, som er et ret relevant samfundsproblem. Eller i hvert fald en problematik, som vi godt kan tåle at snakke lidt om. Og det er, hvordan det moderne, perfektionistiske samfund ser på succes. Hvordan vi behandler folk, som der opnår succes, især vores nære venner og vores nære relationer. Har vi virkelig tænkt os at føle had og jalousi over for vores bedste venner, når de opnår noget, vi gerne selv vil have? Eller har vi tænkt os at føle glæde og lykkeønskning over for alle de mennesker, som der rent faktisk er nået nye højder? Jeg tror, som ung mand især, er der meget... Altså, har så fucking mange venner, som ikke aldrig har gået til psykolog. Jeg var selv en af dem, indtil for nyligt faktisk, hvor jeg startede med at gå til psykolog, og det var en helt fantastisk oplevelse. Altså, jeg tror virkelig, der er mange, der går og bare holder tingene inde. Hvad Tim kunne gøre, er at træde et skridt tilbage og se på, hvor... Altså se, hvor godt hans ven har det. Også se, at hans ven elsker ham. Og se, at alt, hvad hans ven gør, kommer fra et sted af kærlighed. Men også på samme måde, så kan man sige, det her måske lige lovligt, når man har set film og sådan noget, så kan man sige, men der skal jo to til en tango. Daniel kunne også godt have taget et skridt tilbage og set, at Tim har været helt ude i hampen. At Tim har stået et sted, hvor han ikke har haft noget. Så hvad der kunne være gjort anderledes, er, at Tim altså giver lidt mere plads til kærlighed i sit liv. Der er tendens til i det samfund, som vi ser, at det desværre er det første. At vi desværre som mennesker ser ned på succes, især blandt vores nære relationer. Og den første tanke ikke er tillykke til dine venner, eller lykønske, eller fejring. Det er mere øver, at det ikke var mig, der fik det først. Og vi vil gerne, tror jeg, starte en debat med, hvordan har vi det egentlig? Hvordan behandler vi egentlig vores bedste venner og vores næreste relationer? Det er så essentielt, at man yder kærlighed for hinanden, og man er der for hinanden. Og det er ret fedt, at man kan sige, at man laver en kortfilm, der handler om at være der for hinanden, og så har vi et helt crew, hvor vi er der for hinanden. Det synes jeg er mega cool.